Patruljekompagni HOG er for dem, der ønsker udfordringer ud over, hvad de frivillige normalt udsættes for. Og for nylig deltog et antal medlemmer fra patruljekompagniet i en stor international konkurrence i Estland. Det var nok ikke lige på denne strand, at man skulle vælge at lægge sin søndagsstrandtur. Området ligger nemlig plads til den internationale patruljekonkurrence Erna Raid, som foregår i Estland i begyndelsen af august. 2 hold fra patruljekompagni HOG deltager i konkurrencen, hvor disciplinerne på mange måder minder om de samme, som dem specialtropper også træner i. En sammenligning, som patruljekompagniet dog selv tager klar afstand til. Der skal ikke have nogen tvivl om, at det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne være de bedste amatører. Det vil sige, inden for vores felt, der er det jo, at vi alle sammen har et job ved siden af. Og dyrker det her, om man skal så må sige, i vores fritid. Og det vil sige, at vi bruger vores sparsomme fritid, som vi tager fra familie og venner, til at det egentlig at blive de bedste. Og det er det, vi stræber efter, og det vi prøver at blive. De 2 hold fra Danmark endte midt i feltet, men deltog i lige så høj grad for at styrke kompagniets internationale forbindelser og give de frivillige patruljesoldater nogle udfordringer, de normalt ikke udsættes for. Jamen, de får en udfordring over mange dage, hvor de skal lave en forskydning på ca. 120 km. Og det vil sige, at de igen på godt og ondt lærer hinanden at kende inde i patruljen, og det er med til at hjælpe dem i deres hverdag og deres uddannelse og træning herhjemme. Og så er det en udfordring at kunne deltage i konkurrencen mod andre internationale enheder. For der er ingen tvivl om, at min ven i enheden, det er konkurrencefolk, og de vil altid gøre det bedste for at komme igennem. Som sagt spiller det internationale samarbejde en vigtig rolle for patruljekompagniet. Et samarbejde, der især på sanitetsområdet har ført til mange fine resultater. Kompagniet har blandt andet undervist estiske patruljer, og de kan noget mere, end man lærer på den lille førstehjælpsprøve. Så det er jo primært det at kunne få stabiliseret manden, få givet ham væske, men naturligvis også har vi muligheden for at kunne gennemføre, primitiv feltkirurgi. Og det vil sige, at vi kan selv lappe manden sammen derude, hvis vi ikke har mulighed for at få ham afsted til et hospital og lignende inden for en rimelig periode. Patruljer indsættes ofte på kysten eller i vandområder, og det har man gode muligheder for at øve her i Danmark. Derfor er disciplinen kampsvømning også blandt de kompetencer, hvor vi i høj grad gør os gældende i internationale sammenhænge. De opgaver, vi skal løse, jamen, det håber jeg, der bliver inden for totalforsvaret. Jeg ved, at man i øjeblikket er i gang med fra Hjemmeværnskommandoens side af at have den dialog med det øvrige totalforsvar om at finde opgaver til os og plads i det nye forsvar. Hvorledes de bliver, det ved jeg ikke. Det har jeg ingen anelse om endnu. Men jeg håber da på, at vi kan spille en vigtig brik, hvad enten det både er nationalt, men især også internationalt, som kunne komme på tale. I år var der kun 2 ud af 30, der kom igennem optagelsesprøven til patruljekompagniet.